Kender I det? Nogle gange så er livet ikke helt det, man forventer. Det kan være, det er sorg eller skyld eller skam, som der truer os, truer vores helbred. Og hvad gør man egentlig så? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Så kunne man jo for eksempel lytte med i aften, fordi at vi skal nemlig arbejde lidt med en tekst om kvinden grebet i ægteskabsbrud. Og det er ikke dig, der er grebet. Det er ikke dig, der er grebet i ægteskabsbrud. Sådan. Nej, kom skal jeg komme herover? Ja, kom, ja, kom lige lidt tættere. Jeg ved ikke, hvor tæt på jeg må gå. Ej, men du må gerne. Godt, det er jo. Okay. Ja, ja, ja. Nu står vi bare meget tæt. Ja, ja, er det fint? Ja, ja, men kom ind i inderkredsen, det gør jeg. Okay, vi kan også. Ja, okay, I også. Ja. Velkommen til. Tak, ja. Hvordan har du det sådan? Tak, jeg har det godt. Ja, fedt. Ja. Det er så let. Kort og godt. Kort og godt. Okay, så får du lige fem hurtige her. Bælfrugt eller kød? Eller kød? Ja, bælfrugt eller kød. Altså bælfrugt eller kød. Altså kød. Kød. Okay. Kød eller ikke kød? Ja, kød. Ja. Okay. Kød? Okay, ja. Legoland eller den gamle by? Legoland. Sådan. Ja, ja. Okay. Til alle mine folk fra Grænsted. Ja. Okay, tegn. Genbrug eller nyt? Nyt. Kan ikke se det? Rimelig upopulært svar, Løbe. Storebæltsbroen eller Lillebæltsbroen? Lillebæltsbroen. Så, klar. Nå. Okay. Er det fordi, du kan lide Sjælland? Nej, jeg skal bare svare, og jeg har ingen referencer. Ah, okay. Ja. Fint nok. Okay, Gud eller Jesus? Jesus. Okay. Ja, nej. Hvorfor? Så. Fordi Gud, det lyder lidt abstrakt, men Jesus, så ved jeg lidt mere, hvad jeg kan forholde mig til. Ja, det kan være, at jeg siger noget om det i talen med. Fantastisk. Okay. Det er fedt. Men Søren, du har jo faktisk en historie her på festival, men det er jo ikke alle, der kender dig og sådan noget. Så vi har tænkt egentlig, vi vil bare lige kort præsentere min festivalhistorie. Ja, og bare dig som menneske, så når I sidder derude. Det vil jeg gerne. Jamen, min festivalhistorie går langt tilbage. Første gang, jeg var her, var jeg i en periode i mit liv, hvor jeg ikke helt vidste, om jeg ville tro på Gud. Men så tog jeg med på festival, og jeg tog ikke til nogen møder. Det var jeg for ung til. Men det at være en del af et kristen fællesskab kom til at gøre en forskel. Så har jeg været her mange gange siden. Og har også haft en periode, hvor jeg havde jeres job. Dengang kunne én mand klare det. Men fint nok. Ja, okay. Ja, det er vildt. Ja. Nå, så. Nu skal der tre til det. Ja. Det er perfekt. Så, Festival har en stor plads i mit hjerte. Og det kan I høre meget mere om en anden god gang. Og ellers arbejder jeg i Kristeligt Forbund for Studerende. Ja, som er en studenterorganisation, som har en meget kort og koncis vision. Vi vil gerne kende Jesus og gøre Jesus kendt. Så det er det, jeg får lov til at bruge min arbejdstid på. Det er dejligt. Det er da et rimelig fedt job. Det er det bedste job i verden. Ja, ja, det er fedt. Det lyder dejligt. Et sidste spørgsmål, Søren. Må vi bede for dig, inden at du overtager scenen? Det skal I. Dejligt. Jeg lægger lige en hånd på din skulder. Far i himlen, nu vil jeg lægge det her møde, jeg lægger Søren, jeg lægger os alle sammen over din hånd. Jeg beder om, at du må åbne vores hjerter, jeg beder om, at du må komme ind i vores liv, jeg beder om, at du må, tilkendegive dig selv. Jeg beder om, at du er med Søren, jeg beder om, at du må være os alle sammen, og lad dit ord være det, der står tilbage. Giv os alle sammen ro, og hjælp os til at fokusere. I dit eget hellige og mægtige navn, vi beder. Amen. Amen. Værsgo. Tak skal jeg have. Ja, så låner lige denne. Vi skal begynde med at læse en historie om Jesus fra Bibelen. Det er et godt sted at begynde, for ellers aner vi ikke, hvad vi skal mene. Og det er fra Johannes Evangeliet kapitel 8, fra vers 1 og så til og med vers 11. Men Jesus gik ud til Oliebjerget. Ved daggry var han atter på tempelpladsen. Hele folket kom hen til ham, og han satte sig ned og underviste dem. Men så kommer de skriftkloge farisæerne med en kvinde, der var grebet i ægteskabsbrud. De stiller hende foran ham og siger til ham, Mester, denne kvinde er grebet på fersk gerning i ægteskabsbrud. Og i loven har Moses påbudt os at stene den slags kvinder. Hvad siger du? Det sagde de for at sætte ham på prøve, så de kunne anklage ham. Men Jesus bøjede sig ned og gav sig til at skrive på jorden med fingeren. Da de blev ved med at spørge ham, rettede han sig op og sagde til dem,
Den af jer, der uden synd, skal kaste den første sten på hende. Og han bøjede sig igen ned og skrev på jorden. Da de hørte det, gik de væk, en efter en, de ældste først. Og Jesus blev alene tilbage med kvinden, som stod foran ham. Jesus rettede sig op og sagde til hende, kvinde, hvor blev de af? Var der ingen, der fordømte dig? Hun svarede, nej herre, ingen. Så sagde Jesus, heller ikke jeg fordømmer dig. Gå og synd fra nu af ikke mere. Amen. Er der nogen af jer, som har prøvet at have det der mareridt, hvor man drømmer, at man står hen i skolen, og så opdager man, at man har glemt at tage tøj på? Er der nogen, der har det? Må jeg se en hånd? Jamen, det er der nogen få, der har, men det er lidt sjovt. Indtil for nylig troede jeg, at det var et mareridt, alle mennesker havde haft. Jeg troede, det var sådan en ting. Og så sagde jeg til min kone, det var egentlig sjovt, at alle folk de havde det mareridt. Og så kiggede hun på mig vantro og sagde, hvad snakker du om? Det var da sindssygt mærkeligt. Men det har jeg altså drømt nogle gange i mit liv, og jeg ved ikke, hvad det siger om mig, men jeg har også drømt sådan noget som, at pludselig så stod jeg på sådan en scene her, og havde fuldstændig glemt at forberede mig. Så det der med, at så lyset skinner, ikke også? Og selvom du måske ikke har haft et mareridt af den type, så kender du nok godt til den der tanke om, hvor forfærdeligt det ville være, hvis du pludselig stod der, splitterragende nøgen, og nøgen i overført betydning, så alle folk kunne se, hvad du havde gjort, eller høre, hvad du havde sagt, kunne se, hvad du havde tænkt. Må det ikke, vi alle sammen har noget, som vi skammer os over? Noget, hvor vi tænker, hvis folk vidste det her om mig, så kunne det godt koste nogle relationer. Det kan være noget, vi har gjort, som er forkert. Det kan også være noget, som vi godt ved, vi burde have gjort, som vi ikke har gjort. Kvinden, som blev slæbt hen til Jesus i den her beretning, hun er nøgen. Det forestiller jeg mig, at hun er. Hun er lige blevet grebet i ægteskabsbrud. Altså, hun har haft sex med en mand, som ikke er hendes mand. Måske er det en andens mand, vi ved det ikke. Den slags foregår typisk nøgen. Jeg forestiller mig, hun har været nøgen. Jeg forestiller mig, at hun ligesom har skjult sig selv lidt, og at hun har kigget ned, fordi hun selvfølgelig skammer sig, når hun sidder der. Vi hører, at hele folket var der. Det vil sige, de folk, der var på tempelpladsen, de mødtes for at høre Jesus. Og så bliver hun slæbt derhen i midten. Og ikke nok med, at hun er nøgen, så hun er også nøgen i den forstand, at nu får alle at høre, hvad hun har gjort. Hun bliver fuldstændigt udstillet. Og de her mennesker, som har slæbt kvinden herhen, de er fuldstændig ligeglade med hende. Hun betyder ikke noget for dem. I virkeligheden er det Jesus, de er interesseret i at stene. Det er ham, de prøver at fange. De siger til ham, se, vi har fanget denne kvinde. Hun er bare en kvinde, som de kan bruge i deres plan om at få Jesus under fode. Og de her mennesker, som har hende her kvinden med, de bliver kaldt de skriftkloge og farisæerne. Og de skriftkloge og farisæerne var egentlig sådan nogle meget fromme mennesker. De kendte Guds love, og det gjorde rigtig meget for at overholde dem. Og der var ligesom et vist hierarki på den her tid, og de var øverst i det hierarki. Og det var det jo på en eller anden måde af god grund. De var faktisk på mange måder nogle gode forbilleder. Men samtidig så solede de sig i, hvor gode de var. Det gjorde nogle af dem. De solede sig i deres egen retfærdighed. Og så var den her Gud Jesus kommet. Og Jesus, han var egentlig lært, det måtte de indrømme. Han vidste godt nok meget om Guds lov og så videre. Men noget fuldstændig uhørt og uset, så brugte han tid sammen med, spiste sammen med, som var fuldstændig uhørt. Syndere og landsforrædere og prostituerede, alle dem der, som var allernederst i hierarkiet. Han havde nærmest givet dem den der idé om, at det var måske ikke så vigtigt, hvordan man levede sit liv. Og det kunne jo ødelægge hele den måde, de havde bygget deres eget liv op og bygget samfundets hierarki op. Og nu kom så testen. Nu kom testen, ikke? Er du virkelig på deres side, Jesus? Er du virkelig på deres side? Kan du godt se, at den er gal? Og de var snedige nok. De var sådan snedige nok, fordi de har lavet en fælde. Hvis Jesus han siger, at kvinden skal stenes, så får han problemer med romerne. Fordi det var dem, som havde besat Israel på det tidspunkt. Det var kun dem, der kunne udføre en dødsdom. Den kunne han ikke fælde. Men hvis han siger, nej, hun er ikke skyldig, så siger han også, at Guds lov den ikke er sand. Og så vil han miste opbakning i folket. Så hvad skulle han gøre? Jeg forestiller mig, at stemningen har været elektrisk. Folk forstår godt, hvad der er på spil her. Og folk de venter på at høre, hvad gør han nu? Hvad siger han nu? Og det fik mig til at tænke på, da jeg selv var barn. Jeg er den yngste af 5 søskende. Hanne, Louise, Mette og Anders havde min søskende. De er sikkert meget søde, tænker I. Ja, okay. De er meget søde, men er der nogen herinde, der er den yngste i en søskendeflok? Prøv lige at række hånden op. Ja, I ved, hvad jeg mener. Det er altså
Det er altså ikke for sjov. Man skal virkelig kæmpe sig til tingene som den yngste. Fordi når man er den yngste, så er man både dummere og slappere end de andre. Og derfor så har man kun fejeknep. Og det sidste fejeknep, det er at sige det til en voksen. Ikke? Det bliver sagt. Oh. Og så kunne jeg gå ind til min mor, gode, retfærdige mor. Ikke? Så kunne jeg sige, mor, Hanne vil ikke rydde op, eller Anders har taget småkagerne, eller hvad nu kan være. Og ved I, hvad hun så kunne finde på at sige til mig? Ja, og du sladrer. Mor, det var mit sidste, ikke? Det var mit sidste værktøj i værktøjskassen. Og så smider du mig bare ind under bussen. Trækker bare på skuldrene. Og egentlig siger hun jo bare, hvad med dig selv? Og så tænker jeg over, er det det, Jesus han gør her? Er det det, han gør? Siger han bare, hvad med jer selv? Og det gør han jo. På en eller anden måde, så gør han jo det. Og alligevel gør han noget helt andet, end min mor hun gjorde, fordi han siger ikke, at det ikke er så slemt, det kvinden har gjort. Han siger ikke på noget tidspunkt, at hun ikke har syndet. Vi kan måske godt tænke, okay, jamen altså, hun har haft sex. Who cares? Er der ikke noget, der er mere forarveligt end det? Jeg ved ikke, hvordan du har det med det. Og jeg tror egentlig også, at vi kan jo godt lide, at Jesus han er på hendes side, ikke også? For det er jo virkelig uretfærdigt, at hun skal hives derind og stilles til skue. Det er jo dybt ydmygende. Og man kan også sende en venlig tanke til den mand, som må have været impliceret. Ægteskabsbrud, det er en holdsport. Jeg forestiller mig, at der har været en mand indblandet. Hvor han henne? Det er jo dybt uretfærdigt, og vi kan godt lide, jeg kan i hvert fald godt lide, at Jesus han er på hendes side mod de der dumme, gamle, selvgode mænd. Man skal ikke kaste med sten, når man selv bor i et glashus. Og måske kommer det udtryk ud af den her bibeltekst. Og hvad skrev Jesus i sandet? Ja, vi ved det ikke. Vi ved ikke, hvad han skrev. Og jeg har læst mange bud, nogen bedre end andre. Et meget interessant bud, det er, at han sad og skrev nogle af de andre bud fra de 10 bud. For at du ikke må bedrive hor, at du ikke må begå ægteskabsbrud, det er jo et af de 10 bud. Og det har Gud selv skrevet med sine egne fingre på nogle tavler, som han gav til Moses. Det kan læse om i 2. Mosebog og i 5. Mosebog. Og nu sidder Jesus der, som er Gud, og skriver noget. Måske er det det. Måske sidder han og skriver løgn. Måske sidder han og skriver hovmod. Blasfemi. Måske skriver han bagtalelse. Jeg vil bare minde jer om, at et dårligt ry kan ødelægge et menneskes liv. Hvis du tænker, at det ikke er så galt at bagtale. Han har i hvert fald skrevet nogle ting og sagt nogle ting, så alle føler sig ramt. Ikke? Og de ældste, de går først. For de ældste, de ved med sig selv, vi er nok også dem, der har begået mest synd. Så alle føler sig ramte af det, Jesus han siger og skriver. Og Jesus han kan kun hjælpe den, som føler sig ramt. Jesus han kan ikke frelse den, som ikke vil frelses. Den, som siger, jeg har ikke gjort noget forkert. Og kvindens historie er også min historie. Jeg står også afsløret over for Jesus. Og han kan se lige igennem mig. Og han ved fuldstændig, hvad jeg har sagt og hvad jeg har gjort. Og han ved, at jeg er en synder. Og vi er alle sammen ramt af livet på forskellige måder. Vi har oplevet forskellige ting, vi har gjort forskellige ting, og derfor så er det forskelligt, hvad vi er gode til og dårlige til, og hvad vi sætter pris på, og hvad vi ikke kan lide. Og det er også meget forskelligt, hvilke konkrete synder vi har i vores liv. Men årsagen til, at vi begår de her synder, det er den samme. Det er, at vi er syndere. Og det er, at vi ikke vil det, som Gud han vil. Vi vil selv sidde på tronen. Man skal ikke kaste med sten, når man selv bor i et glashus. Det udtryk, det holder jo virkelig, det er et virkelig dejligt udtryk, når der kommer et menneske og anklager mig, som føler sig bedre end mig. Men Jesus, han bor ikke i et glashus. Ved I, hvor han bor? Han sidder ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme og dømme levende og døde. Sådan siger vi i vores trosbekendelse om søndagen, når vi går til gudstjeneste. Det er sundt for os, det skal I gøre. Han sidder ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Jesus skal faktisk komme og holde dom over al uretfærdighed, over al synd. Og ved I, hvad han sidder på der ved Guds højre hånd? Han sidder på nådens trone. Prøv at høre, hvad der står i Hebræerbrevet. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde noget til hjælp i rette tid. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde noget til hjælp i rette tid. Jesus han sidder på nådens trone. Og den kan vi gå ind foran med frimodighed, med oprejst pande. Uden skam kan vi gå derind, siger forfatteren til Hebræerbrevet. Men hvis vi holder os væk, så bliver nådens trone til dommens trone. Hvis vi holder os væk fra ham, så bliver nådens trone
til dommens trone. Fordi du kan gøre lige, hvad der falder dig ind. Du kan gøre alt i hele verden. Hvis du ikke har noget med Jesus at gøre, så har du ikke adgang til det evige liv. Du kan ængstes. Du kan græde, du kan æve dig, du kan anstrenge dig, du kan føle lige, hvilken følelse det skulle være. Men der er ingen andre veje til faderen end via Jesus. Uden Jesus går vi fortabt. Der er en synd i den her verden, som vil få sin straf. Og spørgsmålet er, hvem skal egentlig tage straffen for min synd? Hvem skal tage straffen for din? Skal jeg gøre det, eller skal Jesus gøre det? Skal du gøre det, eller skal Jesus gøre det? Og ved I, hvordan man får tilgivelse? Ja, min erfaring siger mig, det får man ved at bede om den. Og måden, man ikke får tilgivelse på, det er, at man lader være med at bede om den. Så vi skal træde frem for nådens trone, fordi Jesus, han har nåden at give os, og kun hos ham kan vi finde den. Vi har nogle slogans som lutheranere. Så har vi nogle slogans, og det er altid godt med nogle gode slogans. Og vi har sådan nogle, vi kalder dem solærerne, ikke? Og det er sådan nogle alene slogans. Så der er et, der hedder Kristus alene, nåden alene, troen alene. Og det betyder, at Kristus alene kan frelse os via nåden alene, som giver os ved troen. Og Guds ære alene. Det er nogle gode slogans, fordi de er sande. Så Jesus, han kunne jo godt have stenet den her kvinde. Ikke? Og han siger jo, den der uden synd kan kaste den første sten, og han er jo uden synd, men han gør det ikke. Men pointen med historien er ikke, at han siger, så. Det er ikke så slemt, det du har gjort. Det er ikke pointen. Han går på ingen måde på kompromis. Jesus synes jo, at det er slemt. For det er jo så slemt, at han lidt senere, hvis vi læser lidt frem i beretningen, så bliver han jo hængt op på et kors og dør. Og det gør han jo på grund af synden. Han er bestemt ikke ligeglad. Og de havde jo ret så vidt, farisæerne og de skriftkloge havde jo ret så vidt, at kvindens skyld fortjener en straf. Det er bare ikke hende, der tager straffen. Det gør Jesus. Og det er også min historie, og det kan også være din historie. Og når vi skammer os, når vi gemmer os, eller når vi bærer på en tung skyld, så måden, som vi tit trøster hinanden på, det er, at vi siger, du er god nok. Du er god nok. Det er ikke så galt. Alle havde gjort det samme i dit sted, eller hvad vi nu siger. Og jeg forstår godt de gode intentioner, men der er bare ikke særlig meget frihed i at gå og blive ved med at lade som om, at jeg er god nok. Og gå og blive ved med at bilde mig selv ind, at jeg ikke har gjort noget forkert. Det kommer der ikke nogen forløsning af. Det kommer der ikke nogen frihed af. Friheden ligger faktisk i at indrømme, at der er noget galt. Hvis vi går helt tilbage til de første kapitler af Bibelen, så i 1. Mosebog kapitel 2, det slutter med den her linje. Adam og hans kvinde var nøgne, men de skammede sig ikke. Adam og hans kvinde var nøgne, men de skammede sig ikke. En lidt sjov information. Den kommer sådan helt løsrevet. Og man kan godt tænke, hvorfor skal vi have det at vide? Men det, der kommer umiddelbart efter, det er det, vi kalder syndefaldet. Det er det, at de forbryder sig imod Guds lov. Og hvad er det første, de så gør? Det er, at de opdager, at de er nøgne, og så gemmer de sig. Og så skammer de sig. Og så har vi skammet os lige siden. Og prøvet at gemme os lige siden. Og Gud, han vil gerne have, at de kommer af med både skylden. Han vil også gerne have, at de kommer af med skammen. Så de ikke skal gemme sig. Så de igen kan ranke ryggen og kigge op og se ham i øjnene. Så hvad gør han? Han går i rette med dem. Så kan vi høre, så går han ud, og så spørger han, Adam, hvor er du? Som om han ikke ved det. Så siger Adam, jeg gemte mig lige, og jeg har lige taget nogle fine blade på, fordi at jeg er nøgen. Og så siger Gud til ham, hvordan ved du egentlig, du er nøgen? Hvem har fortalt dig det? Har du spist af det der træ, du ikke måtte spise af? Hvorfor siger Gud det? Han ved det jo godt. Næste historie, Kain slår sin bror Abel ihjel. Så kommer Gud til Kain, så siger han, Kain, ved du, hvor Abel han er henne? Ja, det ved Gud jo udmærket godt, hvorfor spørger han? Jo, det gør han, fordi han vil give ham muligheden for at blive tilgivet og få genoprettelse og blive fri igen. Men Kain, han bliver bitter, og han vil ikke se Gud i øjnene, og han forlader Gud, og det er en meget trist historie. Men Gud giver ham muligheden for, at de kan komme til rette med hinanden. Der er måske noget, du skammer dig over i dit liv. Der er måske en skyld, du bærer på, som du faktisk har brug for tilgivelse for. Der er måske noget, du har brug for at omvende dig fra. Men kan jeg virkelig stå nøgen over for Gud? Kan jeg virkelig blotte mig fuldstændig? Kan jeg godt kigge ham i øjnene? Hvordan vil det måtte gå?
Ja, vi ved ikke ret meget om den her kvinde jo. Historien slutter jo der, som I hørte, med at Jesus siger til hende, nu skal hun holde op med at synde, og at han ikke fordømmer hende. Men vi hører om en anden kvinde i Bibelen, som Jesus han møder, som han også afslører, som er afsløret for ham. Han møder en kvinde ved en brønd, og de kender ikke hinanden, men Jesus han ved ting om hende. Og han afslører over for hende, at han godt ved, at hun har levet et seksuelt udsvævende liv, og at hun har haft mange mænd. Og nu ved jeg ikke, hvordan du har det, men hvis jeg bliver afsløret i et eller andet, så gemmer jeg mig og kigger væk. Eller så siger jeg, hvad med dig selv, du har da egentlig også en grim trøje på. Eller sådan et eller andet. Fordi det er ikke rart at blive afsløret. Men hvad gør den her kvinde? Hun bliver glad, og så løber hun ind i sin landsby, og så løber hun ind og siger, kom alle sammen, kom herud, I skal møde en mand, der har fortalt mig alt, jeg har gjort. En sindssygt ringe anbefaling, mand. Det siger noget til mig om Jesus. Jesus, han er Gud. Hvis jeg vil vide, hvordan Gud han er, så vil jeg nødt til at se, hvordan Jesus han er. Og nogle gange kan jeg se, hvordan han er på menneskers reaktion. Og Lars Christensen, som talte i går, han sagde noget omkring Jesu øjne. Jesu kærlige øjne, og det synger vi også om i en sang. Og jeg tænker bare, hvor må Jesus være varm og mild, siden det kan være hendes reaktion på at blive afsløret. Hvor må han bare se på hende med kærlige øjne? Du ser med kærlige øjne på mig, med et blik fuld af nåde og fred, et blik fuld af kærlighed. Sådan synger vi en lovsang, måske også her i teltet i morgen. Og det er ikke taget af ingenting. Det er taget ud af Bibelens egne ord. Og en ting er jo at blive tilgivet, men mere end det, så omfavner og elsker Gud dig. Han vil dig det godt. Så når vi skammer os, så det der ligesom kan hele os igen, det er jo nærværet. Det er fællesskabet, det er kærligheden. Og uanset hvor mange sten vi kaster på andre for at fjerne fokus fra os selv, så fjerner det ikke den der sten i maven, vel? Det duer ikke rigtigt. Stenen i maven, den forsvinder kun efter konfrontationen. Og jeg har prøvet at såre mennesker dybt, og skammet mig og gemt mig. Og hvornår forsvandt stenen? Det gjorde den, når jeg kiggede min mor eller min kone i øjnene og fortalte dem, hvad der var på spil. Og jeg mødte deres kærlighed. Og det var forsonende. Og hvis du tror, at Jesus han sådan står med korslagte arme og sådan tilgiver dig, fordi jamen, det er ligesom mit job her i verden at tilgive dig, men egentlig gider jeg ikke, så tager du fejl. Så skal du læse i din Bibel. Så skal du snakke med dine kristne venner om, hvordan Jesus han er. Jesus han kommer faktisk med en illustration af, hvordan det er, vi bliver taget imod, når vi kommer til ham, når vi træder ind for nådens trone. Han fortæller os en lignelse, der har fået navnet, den fortabte søn. Hvor der er en søn, der har forladt Gud og har virkelig skidt i nælderne. Og så da han vender tilbage og møder sin far, så løber hans far ham i møde og omfavner ham. Og sådan må vi få lov til at tro, at det også er for os. Der er ikke meget frihed i at lade, som om vi ikke har gjort noget forkert. Det er ikke løsningen. I stedet kan jeg sige, ja, Jesus, du har ret. Den er ikke helt god. Der er noget i mig, som er ondt. Vil du tilgive mig for det? Og læg så mærke til rækkefølgen i, hvad Jesus han gør over for den her kvinde i teksten. Heller ikke jeg fordømmer dig. Gå og synd fra nu af ikke mere. Det er ikke sådan, at han lige skal lige se tiden an. Han siger, ved du hvad, du får lige 14 dage, så ser vi, hvordan det er gået, så kan vi se, om jeg tilgiver dig. Han tilgiver hende, og så kommer kravet bagefter om ikke at synde mere. I 1. Johannesbrev kapitel 1, vers 9, der står der et af mine yndlingsvers fra Bibelen. Der står, hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Hvis vi bekender, ikke? Hvis det er betingelsen, hvis jeg bekender mine synder, så er han trofast og retfærdig, så han tilgiver vores synder og renser os for al uretfærdighed. Det virker som om det er det hele, ikke? Og det følges op med verset efter, som så står i 1. Johannesbrev kapitel 1, vers 10. Men hvis vi siger, at vi ikke har syndet, gør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i os. Så lad os nu indrømme, at vi er syndere. Det er der faktisk frihed i. Det lyder bagvendt, men det er der. Det vil du opleve. Så når der står, at Jesus han tilgiver, så er det jo ikke sådan, hen ad vejen en dag, så vil han tilgive dig. Det er omgående, straks, instant. Så tilgiver han dig. Så er du home, safe. I dåben, så står der i Bibelen om dåben, at der bliver vi Guds børn, vi bliver hellige, vores synd bliver fjernet, vi bliver renset. Og det vil sige, at når vi lever i troen på de løfter, så gælder det for os. Så gælder det faktisk for os. Så kan det godt være, at dit liv nogle gange peger på noget andet. Men Guds løfter, de er urokkelige. Og Jesus fordømmer dig ikke, så det skal du heller ikke gøre, vil jeg sige til dig, som lever med Jesus. Din dom er ikke gyldig. Det er ikke dig, der sidder som dommer i den her retssal. Det er Jesus.
Og han dømmer dig ikke, hvis du bekender dine synder for ham. Og hvis du har svært ved at tage til dig, at du faktisk er tilgivet, eller hvis der er noget, som du går og skammer dig over, og du tænker, det kan jeg ikke rigtig sige højt det her, så jeg opfordrer dig til at gøre det alligevel. Jeg opfordrer dig til at gå ud til snak tro og finde nogen at snakke med. Og jeg vil også opfordre dig til med dine venner. Måske kunne det være, at i jeres vennekreds og i campingvognen og så videre, måske skulle I bede for hinanden. Måske skulle I snakke sammen. Ved I, hvad I vil opdage? I vil opdage, at de andre er præcis ligesom dig. Er det ikke sindssygt? Fordi jeg ved lige nu, så sidder du og tænker, der er ingen, der har det sådan her. Ved I hvad? De har det alle sammen sådan der. Er det ikke vildt? Det skal I prøve at opdage. Og så vil jeg også sige til dig, hvis du har svært ved at tro på, at du er tilgivet, så vil jeg opfordre dig til at gå til det, der hedder et skriftemål. Og et skriftemål, det er kort sagt bare, at man går ind til en kristen bror eller søster, og så siger man, man har noget, man har brug for at bekende for Gud. Og så fordi vi har Guds ord for det, så kan den her kristne bror eller søster tilsige dig din synders forladelse. Læg hånden på dit hoved. Og ved I hvad? Det har jeg engang gjort her på festival, og det ændrede på en eller anden måde mit liv faktisk. Fordi den der tilgivelse, som jeg godt kunne få, når jeg var alene, pludselig begyndte jeg faktisk at tro på, at den var ægte. Fordi jeg hørte det gennem en kristen brors mund. Se, jeg står jo ikke heroppe på scenen i aften, fordi jeg er særlig god til at leve et fromt liv. Tværtimod, så vil nogle af jer, som kender mig godt, og nogle af jer, som måske har kendt mig længe, I vil tænke, okay, hvis det gælder for Søren, så gælder det nok også for os andre. Og det er jo vilkårene, og det kan vi se i øjnene. Så jeg står her, fordi jeg gerne vil vidne om ham der, Jesus, som elsker og tilgiver midt igennem det hele. Som aldrig løber tør for godhed og tilgivelse og barmhjertighed. Og den glæde og fred, som jeg oplever i mit liv, den kommer ikke af, at jeg føler, at jeg nogenlunde har styr på tingene. Den kommer af, at jeg ved med mig selv, at jeg er en vaskeægte synder. Og det har jeg set i øjnene. Og ved I hvad? Når man ser det i øjnene, så bliver man også hævet ud af branchen for stenkast. Ikke? Så bliver det efterhånden svært at kaste med sten. Men så længe vi ikke tør rigtigt at indrømme over for os selv, at vi er syndere, så er det bare nemmest at kritisere. Ikke? Så er det nemmest at pege på det, som de andre kæmper med. Pege på de andres synd. Og ligesom kvindens historie er min historie, så er farisæernes historie faktisk også min historie. For jeg kender det bare så godt, det der hykleri der. Jeg kender det bare så godt. Og det får jeg også tilgivelse for. Er det ikke stort? Og hvis du tænker, at du er kristen, fordi du lidt mere har fortjent det end de andre, så har du faktisk et problem. Det skal du gøre noget ved, for det er ikke tilfældet. Der er ingen af os, der har fortjent det, venner. Det er sådan set hele pointen. Og kvinden her, hun kalder Jesus for herre. Og så siger han, hun ikke skal synde mere. Og prøv at høre. Jesus han, på et tidspunkt, så siger sådan her. Hvorfor kalder I mig herre, når I ikke gør, som jeg siger? Nu skal jeg fortælle jer om to mænd, der var bygget et hus. Den ene han byggede et hus på klippegrund, og den anden han byggede et hus på sand. Og da stormen den kom, så væltede det hus, der var bygget på sand. Men ham, der havde bygget på klippegrund, hans hus bestod. Og nogle gange, når jeg hører den historie udlagt, så handler det ligesom om, på en eller anden abstrakt måde, at vi skal bygge på Jesus. Men ved I, hvad den handler om? Den handler om vi hører hans ord og handler på det. Og det er ikke nogen trussel fra Jesus. Det er ikke sådan, at han vil gerne true os til at leve ordentligt. Det er bare en konstatering. Du kan ikke leve dit liv med Jesus som frelser uden at have ham som herre. Det kommer simpelthen ikke til at gå. Så hvis der er noget, du har brug for at omvende dig fra, så gør det i dag. Så gør det i dag. Nogle gange så kan mine kære KFS'ere der, de kan godt finde på at stille mig sådan et spørgsmål. Sådan noget som, kan man godt være kristen, hvis, og så et eller andet scenarie. Eller, hvis man nu gør sådan og sådan, kan man så godt tillade sig at kalde sig en kristen. Og i stedet for alt det der, prøv lige at lade det ligge, og så prøv bare lige at tænke lidt på dig selv. Hvornår har du sidst bedt Jesus om tilgivelse? Tror du på ham? Er der noget, du har brug for at omvende dig fra? Mangler du at tro på og finde glæden i, at du faktisk er sat fri, og at tilgivelsen gælder dig, hvis du beder om den? Og jeg ved godt, der foregår mange ting her. Og måske glæder du dig til mødet er slut, fordi så skal du spille spikeball, eller spise toast, eller gå en tur med ham eller hende søde, eller hvad det kunne være. Det kan jeg meget nemt forstå. Men prøv bare lige et sekund at glemme det. Og så prøv bare lige at mærke efter. Prøv lige at mærke efter, om der er et eller andet. Jeg har selv været en kæl, ikke? Og siddet faktisk lige dernede på den her plads. Og mine kammerater, de var gået fra mødet, og de skrev sms'er til mig. Kom nu, Søren. Kom nu. Hey, vi skal ud og spille. Men det var faktisk Lars Christian, der talte den aften, jeg tænkte, jeg kan mærke, der er et eller andet her, jeg skal forholde mig til. Og inden den aften, den var slut, så fik jeg simpelthen oplevelsen af, at mine ben, de blev simpelthen så tunge, at jeg blev tvunget ned i knæ. Og jeg havde bare en oplevelse af, den dag, og bare virkelig på en ny måde tro på, at Guds kærlighed faktisk galt mig. Så vent nu med alle de andre gode ting, og så prøv lige at være i det her et øjeblik. Hvis du tænker, at det vil du gøre i morgen, så har jeg lyst til at fortælle dig, at i torsdags var jeg ude at løbe en tur. Efter at have tænkt i 4 måneder hver dag, i morgen tror jeg, jeg løber en tur. Og så gik det op for mig, hvis det skal blive sådan noget, så er jeg næsten nødt til at bestemme mig for at gøre det i dag. Og sådan er det bare med det hele, at i morgen kommer
aldrig. Ja, som det sidste, har jeg lyst til at sige, at du behøver ikke at skamme dig over for Gud. Du kan se ham i øjnene, og så kan du mærke, at skammen bliver helet. Og du kan give dig selv lov til at tro på, at tilgivelsen gælder dig, hvis du beder om den. Du er ikke dommer i den retssag. Tag imod den frihed og glæde. Tag ham på ordet, når han siger, at du er fri, at han ikke fordømmer dig. Og uanset om du førhen har givet Gud nogle løfter, som du ikke kunne overholde, så glem det. Og så tænk på, hvad det er, han lover dig. Tænk på hans løfter. At du er en synder, og at du ikke kan ændre på det, det er jo hele grunden til, at Jesus blev menneske, ikke også? Det kommer aldrig til at ændre sig. Bare se det i øjnene. Drop selvbebrejdelsen, og så drop fingerpegeriet. Læg de der sten. Alle de andre er præcis som dig. Og alt det, jeg har sagt til jer i aften, ved I, hvor jeg har det fra? Det har jeg fra Bibelen. Og vi har faktisk et slogan mere som lutheranere, og det er sola scriptura. Og det betyder sådan set bare skriften alene, og det er fordi, det er det eneste sted, jeg kan finde ud af med sikkerhed, hvem er Jesus egentlig? Hvad siger han egentlig om mig, og hvem er jeg egentlig? Okay? Så i stedet for, at du bare mærker efter, og i stedet for, at du bare spørger dine venner, så prøv at kigge i Bibelen. Og hvis du er en rutineret kristen, som har været kristen i mange år, som elsker Jesus, men ikke læser din Bibel, så vil jeg sige, gør det. Du vil opleve simpelthen en velsignelse i det. Ja. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Lad os takke for det. Herre Jesus, du ved, at der er så mange ting i vores liv, som ikke går sådan, som det burde gå. Det ved du. Og du ser på os med de der kærlige øjne, og du vil så gerne, at vi kommer til dig med det. Du vil så gerne, at vi står nøgne foran dig med alt det, vi er. Det beder jeg dig om, Jesus, at du vil hjælpe os til at gøre i aften. At du vil hjælpe os til bare at lægge det hele over til dig, og lade dig tage byrderne, og så lade dem ligge der, og ikke tage dem med os videre. Jeg beder dig om, at vi ikke må vente med at glæde os, til vi lige har set os selv anvende, og vi må tage glæden ind i vores hjerter nu og her, fordi den handler om, hvad du lover os. Og Jesus, du ved også, om vi har brug for at omvende os. Så beder jeg dig, om du bare vil kalde på os, at du ikke vil give os ro i nat, men at vi må ligge og vende og dreje os i vores senge, indtil vi får taget den snak med dig. Og jeg har også lyst til at takke dig for det kristne fællesskab, Jesus, og det, at du har givet os til hinanden. Og jeg beder dig om, at vi må bruge den ressource, og at vi må være de gode venner for hinanden, som stiller hinanden de gode spørgsmål, som beder for hinanden, og som også viser hinanden noget og barmhjertighed. Tak, Jesus, fordi du har al magt i himlen og på jorden. Helligånd, hjælp os til at tro på det. I Jesu navn. Amen.